Hvad så alle sammen, velkommen til den her video. I dag der skal vi spille noget Bike Life. Men hvad skal vi så hedde? Lars Hansen. Det er da et mega godt navn. Hvad for noget hårdt? Så er han simpelthen færdig. Okay, så vi skal gøre noget knatter. Man får penge af at køre. Man kan style. Det er mega sej. Hvad er det her, man for noget? Lars' bilforhandler. Hvad med det her er? Man kan købe nye knatter det her. Det var da smart. Det var da nogle smarte knatter der, ja. Nå, men jeg tror lige vi skal gøre lidt mere for at få råd til en knatter. Hvad er det her for noget? Speedline. Her kan man købe dele. Noget karburator og udstødning. Cylinder. Smart. Hov. Hvad er det, der skete her? Det var ikke det store. Rasmus mekaniker. Hvad skal man så her? Man skal have knatter den inde i bygningen. Det var sådan her, eller hvad? Det var det. Hvad kan man så her? Customize. Jeg tror, man skal bruge sådan noget maler noget her. Performance. Det er her, hvor man sådan skifter dele. Top speed. 24. Acceleration. 60. Og 1 sekund. Det er ikke. Det er ikke lige særlig god til det der. Det er altså lidt sygt, men det skal jeg ikke tænke over. Nå, men lad os se, om vi har råd til en knatter. Lige nu kører vi på den her PGO Hot 50. Hvor er jeg blevet bedre til at style? Hvad er helvede? Jeg synes ikke, det er en nice karakter, jeg har. Skriv lige ned i kommentaren. Nå, Lars, hvad har du et tilbud med? Meget først til den her. Hvor meget var det nu lige, vi havde? Så skal vi købe den. Den køber vi.
Den kan køre 36, står der. Den ser da virkelig smart ud. Ja, den kan køre 38, der stod den kan køre 36. Det er vist lidt over det lovlige, det her. Det er virkelig et stort map, de har. Virkelig smart. Når man hvis ikke I har gjort det endnu, så synes jeg, at I skal ned og like videoen, og så følge mig, fordi så kan jeg lave bedre videoer til jer. Men hvad synes I, at jeg skulle spille næste gang? Det kan være, at I har nogle forslag. Skriv det ned i kommentarerne. Den ramme der, det kan være, at man skal prøve den. Nu kører vi lige hen til bilforhandleren Lars. Underworld. Det var da et nice navn. Nå, hvad koster den her så? 6.000. Det var da lige overkant. Vi har kun 3.000. Nå, men så vil jeg bare lige sige tak, fordi I så med i den her video. Vi ses måske næste gang.